Godmorgen Danmark, klokken er 9, og i dag skal vi snakke om konflikten i Afrika. Efter Nelsons demonstration i Sydafrika, så er det nu klart, at nationalistbevægelser ikke længere vil have, at de vil af med den fredelige vej. Og vi har en rapporter sammen med Cindy Regina på stedet. Ja tak, jeg befinder mig nu i et af de store statsfængsler i Sydafrika, hvor jeg har Nkrumah, som kommer fra Nationalistpartiet. Hvad siger du til nattens demonstrationer? Det er sådan det er. Af med apartheid. Vi vil have vores land for os selv. Tak, og tilbage til studiet. Ja tak, og vi er tilbage til studiet, og vi skal snakke med en britiske premierminister, Harold Minchmar. Hvad siger du til sagen? Jamen, det er jo selvfølgelig dybt foruroligende, men altså, det er jo klart, at der er nogle nye bølger i Afrika, så det skal vi imødekomme, og vi vil godt have en slutning på apartheid. Yes, tak. Og det var alt for i dag.